Kom nu. Første gang fra Sutton, mand. Godt spillet. For... Godt. Godt lagt det der, drenge! Sådan, mand! Ikke? Hvem er det til? Kom nu for sutten, mand. Hvem er det til? For helvede, drenge, altså. Yes!
Hvor er det henne, jeg gør det? Hva? Okay. Jamen, hvis ikke, når du har gjort det masser af gange, så tager du lidt på rutine, så kan du faktisk stå sådan her. Man kan godt se kampen, man skal, fordi den har en rimelig stor flade, ikke? Ja, netop. Hvis man ikke gider at zoome. Ja, hvis man skal zoome? Ja. Hold lige på! Rigtigt! Modsat kryds! Rigtigt! Sådan der. Simon! Thank you.